Jeg vil, jeg vil vise jer, hvordan man laver et tandhjul manuelt først, og så vil jeg vise jer senere, hvordan man laver et tandhjul med en venter, hvilket er væsentligt nemmere. Nå, til at starte med, så alle sådan nogle tandhjulsberegninger, det har vi den her hjemmeside til. Det er industriteknikernes hotline, hvor vi kan finde hjælp til matematikken, hvis vi har problemer med det. Nu er jeg ikke nogen ekspert på tandhjul eller noget, men jeg har da lavet et par stykker i sin tid. Nå, til at starte med, når man skal lave et tandhjul, så skal man finde ud af, hvilket modul man vil bruge. Og det er sådan, at når der er kun et bestemt antal moduler, øh, og det er simpelthen fordi man skal have en bestemt fræser til at fræse det ud. Det er ikke så vigtigt for jer, fordi en 3D-printer kan jo printe hvad som helst, så det er jo ikke noget problem. Men for at starte det på den rigtige måde, så skal I vælge et modul. Jeg vælger modul 2. Det har jeg vist også brugt til vores eget tandhjul. Men I kan vælge whatever I vil. Ja, jeg har her lavet en lille ting, hvor vi kan sætte nogle tandhjul fast i. Øh, og vi skal så lave et tandhjul på den der, som vi så kan sætte i. Yes. Nå, jeg ved, der er 100 mm imellem de to huller der, så lad os starte med at skrive, at vi har et modul, der er lig med 2. Så har vi også yes. Nå, det betyder jo så, at vores deldiameter mellem det er, den må jo så også være, den vil jo så være lig med 200. Det var slet ikke det, jeg skulle skrive. Vores deleradius, deleradius 2, den er lige med 100. Yes. Okay. Vores delradius, det er fordi vores inddeling her, det er, hvis man forestiller sig et gummihjul, så vil det jo være den ydre diameter, der påvirker hinanden. Men på tandhjul, der er det jo så lige midt imellem tænderne, der afgør. Og man skal helst have det samme, eller man skal have det samme modul på begge tænder. Så derfor finder man ud af modulet først. Og ja, man kan få alle de matematiske beregninger herindefra, så det deler jeg lige med jer med det samme, når jeg sender det her ud. Yes. Nå, så vil vi gerne have tandhjulsforhold. Hjulsforhold. Lad os sige, det er 4 til 1. Det vil så sige, at det ene tandhjul det bliver 5 gange så stort som... Nej, det er 4 gange så stort som det andet. Hvad snakker jeg om? Ja.
Nå, hvis vi så sætter det op i en ligning, så kan vi sige, at det her, det kan vi jo så flytte. Den er så lige med det der. Det kan vi jo så flytte ind i den der, og så har vi 2 delradius 2. Så 4 gange deler radius 2 deler radius 2. Det er lige med 100. Det vil altså sige, at vi har 5 gange, det vil sige 100 delt i 5, lige med 20. Yes. Det betyder så, at dele radius 1, det må så være lige med 80. Yes. Så har vi en deling, og den er altså lige med 2 modulus. 2 pi hedder det. Nej, den er lige med 2. Den er lige med pi gange modul. Delingen, den er lige med pi gange modul. Fordi vores modul er 2, så er det jo så 2 pi. Nå. Når vi så kigger herinde igen, så kan vi se, at vi har et tandhoved og et tandfod. Og for at der er noget luft imellem tænderne, hvis det er mål på mål, så gnider de op imod hinanden, og så kan tandhjulet ikke rykke sig. Så det går ikke. Så derfor så har man lagt en lille smule luft ind under tandfoden. Men tandhovedet, det er faktisk lige med modul. Så det vil sige, at vi kan skrive, at tandhovedet er lige med modul er lige med 2. Og tandfod, det er lige med modul gange 1,166, hvilket så giver 2,332. Og så har vi en tandfod. Så har vi en tand. Og den må så være lige med 4,332. Yes. Nå. Nu har vi jo fundet de der delradiuser, så vi kan lige så godt skrive med det samme. Ikke delradius. Diameter. Det er lige med 160 for etteren. Og diameter 2, den må så være lige med 40. Yes. Så skal vi lige finde ud af antal tænder for dem. Der kan vi jo så bare dele det med modulet. Og det kan vi, fordi der er pi på begge sider. Yes. Men alle de her, den her formelsamling, den kan I finde inde hos Frølunds fagteori.
160 delt i moduler, og det er lige med 80. Så jeg skriver her 60 gange pi, det er vores omkreds. Fuck. Omkreds. Yes. Så har vi en indre diameter, og den er jo så lige med de 160 minus 2,332 for tandfoden, og det skal også ganges med 2, fordi det er på diameteren. Yes. Så har vi også en yderdiameter, som er lige med 160 plus 4, og det er jo så 2 gange 2. Ja, deroppe fra. Yes, så kan vi gøre det samme for den der. Nej, det kan jeg selvfølgelig ikke. Nå, det er 20. Og yes. Nå, så skal vi lige bruge en ting til. Nå, grunden til at vi skulle finde omkredsen her, det er fordi, at vi skal have de der 502,6548, og det skal vi dividere. Sludder. Det skulle jeg slet ikke derfra. Vi tager 360 og deler det i antallet af tænder. Det er 4,5. Skriv det. Yes. Og det er simpelthen vores vinkel på deldiameteren imellem tand til tand. Det skal vi bruge senere. Og det samme her. 360 delt i 20. Det er 18. Det bliver vores delevinkel. Ikke i deldiameter, men inddelingen, som er det der. Jeg prøver bare lige at finde vinklen imellem der og der. Og vi skal jo så faktisk kun bruge en fjerdedel af det, fordi det er derfra og derover til. Og vi skal kun bruge en tand, som vi skal skære ud. Men for at skære den ud, så skal vi sætter vi en streg i midten, og så laver vi halvdelen af det. Så det bliver en fjerdedel. Nå, nu tror jeg sådan set, at vi har alle tal. Nå, nu har jeg har så startet tandhjulet her. Visibility der. Yes. Og der kan vi så
trykker lige den her herover. Så kan jeg se, hvad jeg laver. Yes. Nå. Jeg har allerede lavet den 164, så det er ikke noget problem. Så vi skal lave en, først skal vi angive vores inddelingsdiameter, og så skal vi finde tandfoden. Tandfodsdiameteren, den indre diameter, den er så 155,336, fandt vi ud af før. Og så har vi vores ydre diameter, der er 164. Yes. Den vil jeg bare gerne have med. Nå. Så starter vi med at tegne en streg i midten her. Og den streg, den skal vi have låst fast. Hvorfor kan jeg ikke ramme den? Der, det kan jeg godt. Sådan der. Yes. Så har vi en streg mere, vi skal have tegnet. Og jeg har så flyttet det her lort. Kan jeg ikke, hvorfor kan jeg ikke det? Der. Sådan der. Yes. Så tegner vi en streg her. Og så trykker vi, måske lige at sætte et punkt. Yes. Dernede. Ja. Der var der ikke særlig villig. Der. Vi prøver igen. Det vi prøver at lave lige nu, det er en tand. Yes. Og det skulle så være en fjerdedel af det vi regnede ud. Hvad var det? Det var 4,5. Så 4,5 delt i 4. Yes. Og så ud over det, så står der inde på følgerens fagteori, at angrebsvinkelen på sådan en her, det ser meget småt ud. Nå, den skal være 20 grader. Yes. Jeg var helt i tvivl om jeg har gjort det rigtigt. Nå. Vi satser. Yes. Så kan vi tage her. Så kan vi mirror den der. Nå. Yes. Og så har vi sådan set en tand. Den der, den burde vi så kunne skære ud. Utroligt. Prøv det igen. Yes, sir. Og så kan vi lave en cirkulær. For satan. Sådan der. Og sådan der. Og der skal være 80 tænder. Har jeg nu bydet før. Yes, 80 tænder. Yes. Så kan vi lige se her. Så har vi jo så et tandhjul. Og så
Så kan vi lige se her. Det skal gerne passe med, at halvdelen der og derovre, det skal jo være vores deling. Den er 9,6. Det var også helt forkert, det jeg laver der. Derfra og dertil. Det skal være lige med 2 pi. Og det er det samme også. Og deroppe fra. Den skal være cirka. Det er altså ikke. Det er jo sådan nok på grund af den der tandfod. Der er jo lagt lidt til. Det skulle gerne passe være 2 pi, det skulle være delingen, så lad os satse på det rigtigt. Jamen, lad os prøve at få sat den der i. Assemble giant. Der. Yes. Og så kan du godt se, at det bliver et fuldstændig fucked hjul allerede. Men lad os gå med det. Yes. Så. Sådan der. Og så siger vi godkend. Prøv lige at lave noget her. For helvede. Det ser ud som om jeg har lavet den mål på mål. Så et. Yes. Og så den anden, den skulle have en diameter på 44. Så det er jo så 44 delt i 2. Minus 15. Jeg skal bare lave den 20 ligesom den anden. Og igen, okay, vi har sådan en deldiameter på 40 og 44 her. Der er lavet et eller andet fuck der. Og så skulle vi have en indre diameter på 35,336. Igen, så laver vi en streg i midten her, og den låser vi fast. Og så sætter vi en anden streg herover. Den skal have en vinkel på 20 grader. Og så skal punktet
det der punkt, det der punkt. Det skal have en fjerdedel af de 4,5. Nej, en fjerdedel af 18, som er af de der 360 grader, vi har rundt, og så delt i 20 tænder. Og det skal så være en fjerdedel af det. Ja, man kan allerede nu høre, at det bliver lidt fucked, fordi hver deling, den er jo så stadigvæk det. Der går 18 grader per tand. Det lyder meget. Det lyder virkelig meget. Nå. Vi prøver lige. Yes. Det var så de 18. 18 delt i 4. Og det er så 4,5. Yes. Skal gå ud af det. Den klipper vi så lige til. Og for en mirror der. Den mirror vi så lige. Og igen. Mirror line. Der. Yes. Bum bum bum. Yes. Extrude. Sådan der. Og circular, den der. Og hvor mange tænder har vi? 20. Yes. Det bliver sgu okay nok. Og så lad os lige prøve at sætte den i. Så lad os se, hvad det er. Der. Sådan der. Nu kan man selvfølgelig ikke, nu gemmer jeg lige den der om bagved, så kan man bedre se det. Så kan I her se, der er selvfølgelig lidt med tænderne, men det er måske på grund af, at den her diameter er blevet så lille. Man kan også lave det, at man kan gøre angrebsvinklen større, men det er simpelthen en ISO-standard, de har herinde, at den skal hedde tandhjulsberegninger. Den skal hedde 20 grader. Nå. Næste slide, næste video, der vil jeg så vise jer, hvordan man gør med en Venters egen. Yes. Tak for det. Hej.